Jeg hedder Ella, og jeg er 8 år. Det her er min pony Supreme Sunnyboy. Han er en amerikansk miniatyr. Jeg har haft ham i lidt over et år. Det startede jo med, at jeg kom af med min Wales, og så kørte vi så hen og kiggede på ham her. Og da vi kom herhen, og så så ham, så blev jeg ret hurtigt forelsket i ham, og jeg fik lov til at gå lidt med ham inde på ridebanen og sådan noget. Og så kom vi så op og kiggede på ham en del gange, og så købte vi ham så. Så begyndte jeg så at køre med ham, og nu, eller i morgen, skal vi så have med ud på travbanen, Odense travbanen, og så vil jeg gerne starte nogle løb med ham. Jeg laver agility med ham, og så hygger jeg mig egentlig bare. Men det bedste, jeg kan lide, det er nok at køre. Det, jeg allerbedst kan lide ved at køre, det er nok, at, når vi traver rigtig hurtigt, og så laver mig og min mor så også kapløb nogle gange, fordi hun også kører. Forskellen på at ride og køre og lave agility og sådan noget, altså ridning, det synes jeg jo er meget sjovt, men så der fandt ud af, at jeg også kunne lave agility med ham, så bliver så tænkte jeg, det her det er meget sjovere end at ride og sådan noget. Mit største mål med ham, det er nok at starte sådan en rigtig løb. Fordelen med at have en meget, meget lille pony, det er nok, at man kan tage ham ind i bruseren. Han skulle til stævne dagen efter på Vilhelmsborg, men vi gad så ikke at tage ham ud i ridehuset, fordi det var så mørkt. Og så tog jeg ham så ind i bruseren. Altså, han var sådan lidt fræk bange, men han syntes også, det var lidt sjovt.